Hej folkens, mit navn er Battlebumsten, og i dag har jeg tænkt mig at spille Let's Play episode 1 af Minecraft Let's Play. Og jeg håber I vil være med mig til vejens ende. Og det er til jeg dør, så stopper jeg med filmepisoder. Det gider jeg ikke mere. Og vi er simpelthen lander på den her fine ø, som I kan se. Uden træer. Kun ørken rundt om. Og jeg vil simpelthen bare svømme hen til den der kæmpe klump. Så jeg tror der er noget godt derinde. Jeg tror der er land, træer. Ja, prøv at se der. Det er jo træer, det der. Det er jo træer. Ej, hvor nice. Nej, det er ikke træer, vel, men det er jo et land. Der er jo træer bagi. Altså ligesom. Tror jeg i hvert fald. Jeg håber det. Der er træer et eller andet sted derovre. Den er vej. Jeg kan mærke det. Hvis det overhovedet er et land. Nej, det er sgu ikke et land. Damn. Jo, det er et land. Det er ikke et land. Jo, det er et land. Jo, det er et land. Det er et land. Jeg har også fået et nyt skin, men det har jeg nok ikke mærke til, fordi jeg har ikke filmet Minecraft før. Det er det første gang, jeg prøver det. Det er meget fedt at filme Minecraft, synes jeg. Det er ikke første gang, jeg spiller Minecraft. Bare rolig. Det er det her. Væk med dig. Endelig. Det tager ret lang tid. Jeg er der næsten. På den mørke ø. Håber der er noget godt herinde. Please se det nu. Yes! Træer! Træer! Hvad skal man bruge det til? Man kan heller ikke lave bøger mere. Altså, sukker, papir, kager måske. Det er et perfekt sted. Selvom det ikke er det landskab, jeg gerne vil have. Det er stadigvæk perfekt. Åben. Taske. Jeg har fået en ny præstation. Man skal altid starte med at hakke lidt træ. Jeg synes, det er stille og fredeligt at spille lidt Minecraft, faktisk. Det er meget godt. Sådan. Dejligt. Fornemmelse. Intet pres. Kun om natten. Det minder mig faktisk lige om, vi skal sætte monster til. Så jeg kan dø, altså. Det er lidt sådan. Det er normalt godt. Der køer. Der er mange køer. Giv mig mad. Jeg vil have mad. Giv mig mad. Please, mad. Ja. Det er dejligt med mad. Det er det værste i når det ikke er fredeligt. Man skal hele tiden have mad. Hele tiden. Altså sådan en kæmpe mand, der bare har mad. Hele tiden mad. Og derfor slagter vi nogle får. Eller køber jeg det så. Jeg er også lige glad. For jeg vil bare have mad. Den løber ej. Helvedes dag. Dø. Og det er simpelthen bare Let's Play. Så lad os komme i gang med Let's Play. Som allerede er. Dø. Hvad var det? Jeg kan skræmme den. Lyser. Ej, det er irriterende det der. Dø! Alle sammen! Dø! Jeg kommer her for at dræbe jer alle sammen. Mad! Nej, jeg skal først stege det. Jeg vil snart til at
For ellers er der ikke mere dag tilbage. Så der. Ja. Hvor er min arbejdskiste? Den der. Hvad skal vi så? Jeg skal bare have den fri. Og så skal vi grave ind i væggen. Nej, ikke væggen. Bjerget. Hvis man kan sige det. Bakken. Ej, det lyder forkert. Bjerget. Ja, hvis jeg siger det helt forkert, så er det min skyld. Hvad sker der? Lige meget. Hvorfor kan jeg ikke bare lade være med at hele tiden sulte ihjel? Hvorfor skal jeg kun sulte ihjel? Det er bare så irriterende. Bare så irriterende. Ja, er det nok? Nej, det er ikke nok. Det er nok. Jeg tror nok, det er nok. Den. Ja, det er lige præcis nok. Hov. Altså, det er, man skal sætte træet. Ja, det er det. Der fælder jeg træ imens. Man skal altid have meget træ. Det er altid en god idé at have meget træ. Ja. Den her, lad os sige, denne episode, det varer. Skriv i kommentarfeltet, hvor meget I synes, det skal vare. Så lytter jeg til jer. Så demokrati. Eller hvordan man udtaler det. Det er lige meget, ikke? Eller er det? Det er sådan noget jungletræ eller sådan noget. Sådan noget afrikansk træ. Det er her, jeg skal bo. Jeg ved det. Jeg hader, når der er lavt til luftet, altså. Jeg bliver så presset. Ja, jeg tror, det holder fint nok. Nå, hvad skal vi bygge? Nå, vi har den der ting. Ikke den der ting, men arbejdskisten, som jeg kalder den. Den hedder sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Det må jeg også gerne skrive i kommentarfeltet. Bare lav alle de kommentarer, I kan. Lav dem. Lav dem. Perfekt. Det kan vi godt, ikke? Ej. Kan vi bare ikke? Det passer bare ikke. Ej, men... Sådan. Endelig. Yes, man. Pupsi dupsi. Altså, hvad skal der lige til? Det hele går bare ikke plod og mudder, når jeg laver noget. I hate it. En skål. En skål. The zombie is coming to me. Oh no, my god. Why is you dead? Why? Why that? Why?
Nu kommer de! Skynd dig indenfor, Karl. Det er alt for farligt, det her. Ja, perfekt. Og helst ikke kan se mig, så gør jeg bare sådan her. Ja. Så skal vi have gravet længere. Vi bor i en mine, vi kan godt mine, Magnus. Det kan man godt. Eller, Batbomsen, det kan man faktisk godt. Ja, nemlig. Kul. Det er så kedeligt, når det er mørkt. Ja, så skulle jeg gå ned og... Ja, det er det, jeg gerne vil se. Jeg dør. Så skal vi også se, der er en kiste. Alle mine ting i. Så det ikke bliver helt væk. Hvis nu jeg dør. Så tror jeg gør. Jeg har også et monster. Nej. Det er for ubehageligt. Og for mig. Det er væk med dig. Gå den. Den sagde jeg til dig. Græskar. Zombies. Where are you? Creeper! Come here. Fight with me. Så Creeper og en dansbibibor zombie. Det var ikke det, jeg håbede på. For jeg har ikke tænkt mig at gøre noget mere. Stop! Stop det der! Stop! Jeg kan ikke lide jer. Jeg kan ikke lide det. Stop! Gå væk! Gå væk! Noobs! Ja. Noobs altså. Gav nogle noobs. Så kom bare hen. Dræber dem alle sammen. Rammer ikke mig. Kun et halvt liv. Fuck, jeg har ikke... Gal, jeg har ikke noget mad, mand. Spis noget mad fra Sakomel. Dø med dig. Dø! Tak. Godt. Godt. Et kæmpe hul. Spis noget. Kød. Hvor er mit kød? Hvor er mit kød? Hvor er mit kød? Det har jeg smidt. Oh no. Kød. Kød. Læder. Okay, vi laver noget armor her. Noget armor. Yeah. Kød! Jeg kan bare lige så stille forbi de her. Gem dig! Det var godt, han sprang det her hul. Han hjalp mig kun. Rigtig meget faktisk. Okay, han kan godt skyde, hvis han vil. Det vil han ikke, bare roligt. Og ham der vil gerne. Jo, det vil han. I'm sorry, guy. I'm so sorry. Nej! En bue. Creeper. Ej, jeg har smidt det et andet sted. Jeg ved det bare. Og jeg tænker bare sådan, nej. Hvorfor smidt han det også lige? Smed han det også lige? Det ved jeg ikke. Altså, eller også er der en eller anden fejl i det. Måske tænker I det ikke? Det tror jeg, I gør. Bøf! Rå bøf! Bøf med løg. Sovs og syltetøj. Ja. Nej, nu kommer det der. Øj. Hvorfor sang jeg også lige der? Det lyder ikke godt, det der.
Og det er lige et skelet lige herovre. Eller herinde måske. Læder. Bukser. Haha! Mere armor. Armor. Eller armor, jeg ved det ikke. Dø, edderkop! Dø! Jeg er godt beskyttet af min læderrustning. Meget godt. For satan. Bøf. Bøf med løg. Dø! Hvad sker der? Au! Okay. Nu har vi ikke nok. Det kan vi sgu godt. Er det ikke sådan her? Nej, det er sådan her. Jo, det er sådan der. Sådan der. Sådan der. Nej, hvordan er det nu? Jeg hader, når jeg ikke kan opskrifter. Nå, så er det sådan der. Så det burde være lige meget. Så er det... Ej, hvad er du? Sådan der. Sådan der. Sådan der. Nu skal jeg ikke være fjollet, vel? Sorry, guys. Ja. Det var vist også slut for denne episode. Minecraft Let's Play. Jeg kommer igen. Bare rolig. Ses folkens. Og husk at have en super god dag.